Klokken, den er 10 minutter af 3, og det er lørdag. Lørdag eftermiddag. Vi sidder pt. op ved min marker nummer 1. Så. Og her tidligere, der var hele det rum her, det var fyldt med kællinger. Og lige så hurtigt som det var kommet, lige så hurtigt var det væk. Nej. De var læber helt bundet. Ah, det var ikke pænt sagt. Den skal så ikke på YouTube. Jeg